og velkommen til den her video, hvor vi skal kigge på 2 amerikanske produkter. Man kunne få en led til at tro, det var 3, men det er en emballeringsting, der lige gør, at der ligger 3 pakker på bordet foran mig her. Det ene produkt er The Grumble, som er en keyhole beskytter og et ophængsaggregat til dine bækkener. Beskytter dine bækkener og giver dem god bevægelsesfrihed. Det andet produkt er Cymbal Chief, som er faktisk også en form for bækkenophæng, som giver noget bevægelsesfrihed og noget klang i bækkenet, og som kan erstatte, hvad der ellers sidder på bækkenstativet. Det kigger vi lige på om lidt. Og så kan man faktisk kombinere de her 2 produkter. Så der er den tredje pakke herovre, man får en af hver. Så det er en kombopakke med en Grumble og en Cymbal Chief. Cymbal Chief kommer alene i en pakke, altså 1 stykke, og The Grumble køber man 3 af gangen. The Grumble kan fås i 4 farver. Sort, som jeg har her, grøn, gul og rød. Så der er lidt forskellige muligheder. Chiefen her fås i grå, gul, rød og sort. Så det er det at være med farverne. Lad os flytte pakkerne her, og så kigge på, hvad de her produkter gør. Og nu tager jeg lige en holder til et bækken. Og så fjerner jeg det, der sidder på her, filt og skrue og så videre. Så nu har vi bare sådan en helt bart bækkenstativspæn her. Og faktisk, hvis man putter den her på sit bækken, så kan man godt sætte sit bækken på sit bækkenstativ her. Den her, den stopper ligesom her. Nogle vil måske synes, det er lidt en nødløsning, men der er gummiisolering mellem bækken og hardware her, så der er ikke nogen metal-til-metal-kontakt. Og det er et blødt materiale, så det giver faktisk en overraskende god lyd i bækkenet. Og jeg synes, når jeg har afprøvet det her på den her måde, at jeg kan høre, at bækkenet bliver mere åbent i klangen faktisk. Så der er en isolerende funktion her. Cymbal Chiefen skal også ned og sidde her. Og den stopper så, når den når ned her, og den ikke kan komme længere. Der er pointen så. I princippet kunne man godt have noget gummislange og lægge et bækken på, men med den her, så passer tingene bare sammen. Og du får et lidt mere robust underlag, og det kan man sige, hvis du er oppe i for eksempel et 22-tommer ride, eller nogle heavy bækkener, eller noget, hvor der er noget vægt i, så kan man sige, at den der løsning uden Cymbal Chiefen nedenunder, den er nok ikke helt gangbar, hvor det vil fungere okay til crashbækkener. Men det er jo noget, man kan eksperimentere med, når man har købt de her produkter, og se, hvordan man synes, det fungerer bedst. Men begge produkter har lavet noget gummimateriale, som giver den her bevægelsesfrihed, og dermed også noget klangforbedring i bækkenerne. Jeg vil lige prøve at vise, hvordan man sætter den her på et bækken, selvom det godt kan være lidt en tricky opgave. Men det er jo ikke noget, man skal gøre så mange gange, kan man sige. Nu har jeg lige et bækken her, og som du måske kan se, så er der sådan en lille hak. Og det er simpelthen det med det hak der, det skal man lige have ind. Så jeg lægger den ind her, så finder jeg hakket. Og det er ligesom det, jeg skal starte. Og så skal man ligesom dreje den på plads, hvor bliver det helt der. Det er lidt svært at se, men nu prøver jeg. Så nu får jeg den der skubbet op. Og så drejer jeg den ligesom ind på plads. Så jeg skubber nedefra, kører rundt. Så skulle den gerne til sidst hoppe ind på plads. Kan jeg jo eventuelt hjælpe den lidt på vej ovenfra. A few moments later. Whoopty. Nu sidder den. Og det ser så sådan der ud fra oversiden, så det er egentlig ret diskret af den der siddende. Hvorfor undersiden, der er der så lidt mere. Men det er så ikke et sted, man kigger, kan man sige. Og hvis jeg nu lige prøver at putte den her ind på, så kan man se nu her, at det her det sidder og kan bevæge sig fint. Og det samme gør sig gældende her. Det her det vil jeg lige vise derovre på trommesættet om lidt, så du bedre kan se og høre, hvordan det her det fungerer. Men det er altså princippet i de her produkter.
Så man kan sige, at du kan have det udgangspunkt, at du har nogle keyholes. Du har måske et vintagebækken, der bekymrer dig lidt. Så kunne det være en rigtig god idé at fyre sådan en her på, for at forlænge levetiden i dit bækken. Det kunne også være, at du havde lyst til at eksperimentere med at få noget mere bevægelsesfrihed og klang i dine bækkener. Og der er det altså også et super fint produkt, som jo ikke koster en bundgård. Så du har muligheden for at beskytte dine bækkener og få noget mere klang ud af dem med det her produkt. Altså The Grumble og The Simple Chief. Lad os hoppe over til trommesættet og se, hvordan det fungerer derovre. Nu er jeg hoppet over til trommesættet her, hvor jeg vil vise dig de her to produkter, altså Simple Chief og Grumble. Grumble sidder i bækkenet allerede, den satte vi jo i lige før. Og det der egentlig bare skal ske, det er, at vi tager, hvad der sidder på bækkenstativet herovre, fjerner filt, plastik, helt muligt hvidt, så vi bare har en helt ren gevinststang tilbage. Og pointen er sådan set, at når man tager sin Simple Chief her, jamen så vil den stoppe på det lille hak, der er her halvvejs nede på stangen. Så nu sidder den fint der, kan dreje rundt. Og nu kan jeg sådan set bare lægge bækkenet ned ovenpå her. Whoopsie. Så nu sidder bækkenet op med en sådan en lidt fjedrende blød fornemmelse. Og har det godt, der er ikke noget metal til metalkontakt nogen steder. Og der er en god bevægelsesfrihed. Nu prøver jeg lige at slå lidt på det, så du lige kan få en fornemmelse af det. Se, fordi nu det her bækken er relativt tyndt og let, så kan jeg faktisk gøre det her uden Simple Chief nedenunder, hvis jeg har lyst til det. Så nu fjerner jeg den her og sætter simpelthen bækkenet direkte ned på det rene bækkenstativ. Kun med den her Grumble som beskyttelse. Sådan der. Så sidder den. Og som du kan se, stadig ingen metal til metalkontakt og fuld bevægelsesfrihed i bækkenet. Det er klart, hvis du har et bækken, der vejer for meget, så er det måske ikke den optimale løsning. Og noget andet, det er æstetikken, fordi den her pind gætter jeg på en del trommeslager, som man vil synes ser for underligt ud at have siddende der. Man kan selvfølgelig sige, at man kan jo smække et stykke filt på og en top her. Jamen, så ligner det jo egentlig bare, at man er monteret helt normalt. Men hvis du gerne vil have looket af normal mængde pind, så lægger du en Simple Chief under. Sådan her. Så ligger den selvfølgelig også lidt mere sikkert, kan man sige. Men Simple Chief er primært tænkt til store bækkener, hvor du gerne vil have noget støtte, men også noget bevægelsesfrihed i. En lille sidebemærkning på det her er jo, at folk, der kommer på skoler, musikskoler osv., de kender jo ofte til den her problemstilling med bækkenfilt og toppe og skruer og sådan noget, der bare forsvinder sporløst fra de her bækkenstativer. Og der kan man sige, sådan en Simple Chief her, Grumble hedder den her. Hvis man sætter den på skolens bækkener, så kan det jo i princippet sagtens fungere på de rå bækkenstativer, hvor alt er ribbet. Bare for at sige, hvis man vil slippe for den hovedpine og rende og skifte filt konstant, så er det jo faktisk også en løsning, som derudover også beskytter bækkenerne mod keyholing. Så jeg håber, du bliver lidt klog på produktet og har lyst til at tjekke det ud. Hej!